gerne ønske stort tillykke med den nye hydrolysatfabrik her på Arla. I har godt glæde jer til at skal en tur derned. Jeg har haft den glæde at tilbringe nogle måneder dernede gennem efteråret og foråret her i 2016. Når man går en tur igennem hydrolysefabrikken dernede, så kan jeg ikke lade være med at føle en utrolig stor stolthed over at være med til at skabe det projekt, den fabrik, der står dernede. Det er en stor flok af dedikerede mennesker, der har været med. Ingeniører, beslutningstagere, håndværkere, rengøringsfolk, laboratoriefolk, kvalitetsfolk, R&D, som har bidraget til den succes, som nu bliver indviet i dag. Vi har været på en fælles rejse, lang rejse, hvor det første spadestik blev taget, bygningen rejste sig og tog form. Der har været et utal af møder, koordineringer, beslutninger og kompromiser, der måtte indgås. Så vi i august måned sidste år kunne rykke ind med montagefirmaerne og begynde at forvandle de tomme fabriksrum til summende arbejdspladser. Som efteråret i 2015 skred frem, så begyndte procesudstyret at fylde godt op. De 3D-modeller, som der er blevet brugt rigtig mange timer på at skabe og validere, viste sig nu skridt for skridt at fylde bygningen ud og skabe en virkelig verden i forhold til den virtuelle verden i 3D-modellen. Der har selvfølgelig været bump undervejs. Det kan da ikke undgås at være i så stort projekt. Der har også været overraskelser. Beslutninger må laves om. Men sådan må det nogle gange være, når man skal have så mange mennesker til at spille sammen på et sted. Men jeg skal også sige, at der er en stor ros til alle, fordi det hele foregik i en utrolig positiv ånd på pladsen. Og jeg bliver nødt til at sige, at der var hele tiden kikkerten var sat for øjet mod at finde muligheder og løsninger, i stedet for at kigge efter problemer og begrænsninger. Jeg fremhæver specifikt det med den positive ånd på montagepladsen. For det er absolut ikke en naturlov, at når man har så mange montage- og samarbejdspartnere på et sted, at det så fungerer. Det kan utroligt let skabe glidninger, når man har mange mennesker, der står oven på hinanden, som vil gerne have lagt deres montageting op først. Jeg vil også gerne i dag benytte lejligheden til at sende en stor cadeau til alle de folk, som er med og dybt involveret i selve opstarten. Sjældent har jeg set sådan en entusiasme for at få det til at lykkes. For at få det til at lykkes med at lave et procesanlæg, få det op at køre på rekordtid. Jeg må sige, at det var super godt gået af alle dem, der var med dernede. Der er ingen tvivl om, at vi i dag er med til at indvie et solidt procesanlæg, hvor der har været utrolig meget fokus på detaljerne. Der har været kigget på processen, designet, adgangsforhold, vedligehold. Alle har fået lov til at sætte deres fingeraftryk for, at lige netop skulle blive det mest optimale anlæg til dato. Alt sammen har været en frugtbar samarbejdsform mellem Arla og Process Engineering, hvor vi i fællesskab har haft modet og visionen til at skabe dette projekt. Jeg håber, det måske kan danne grundlag for nye projekter. Det er vores ønske for Process Engineering, at hydrolysefabrikken må blive godt aktiv for Arla i årene frem. Tillykke med det.